Gågaden i Aabenraa, byens strøg, består af gaderne Storegade, Ramsært og Nørreport. Gågaden blev officielt indviet i 1969, og gaden har med sin længde på 1,6 km længe været Jyllands længste gågade. Om det stadig er tilfældet, er nok tvivlsomt. Strøget er gennemgået mange forandringer gennem årenes løb. Og dog er mange af husene stadig let genkendelige. Vi vil med denne film sammenligne nutidens udseende med billeder fra tidligere tider. For manges vedkommende nok en aha, ja det husker jeg da godt, oplevelse. Jeg vil nu lade optagelserne tale helt for sig selv. Aabenraa har desværre lidt under det samme problem som mange andre byer.
nemlig at forretningslivet i gågaden ikke længere er det samme efter bygningen af store supermarkeder og indkøbscentre. Gadens forretninger er rykket sammen, således at en stor del af den nordlige ende ligger noget øde hen. Jeg har forsøgt med denne lille film at illustrere det liv, der var i bymidten tidligere, og minderne fra Aabenraa i gamle dage. Ja, dem har vi jo stadig.